Hej, jeg hedder Christen. Hej, jeg hedder Hamse, og vi har lavet et produkt, der skal forhindre, at skolens inventar bliver ødelagt, f.eks. ved at bordene bliver tegnet på. Og det er så med til at nedsætte mængden af hærværk, der sker på skolerne. Ud fra mange undersøgelser, både med interviews med skolelærer og elever og spørgeskemaer, som vi har sendt ud, fandt vi ud af, at problemer med, at børn, altså unge, de tegner på borde og ridser i borde og ødelægger stole og ting og sager, det er et reelt problem. Så derfor vil vi gerne introducere whiteboardholderen. Whiteboardholderen er med til, at den elev eller de elever i klassen, som har ligesom ADHD eller bare slet ikke kan sidde stille overhovedet, de nemt kan tage den frem og afreagere ved at tegne på den. Og så kan de løsne den ud med den her bagefter. Den måde de får den frem på, når de gerne vil bruge den, det er ved at den kan nemlig gemmes væk, når vi ikke skal bruge den. Og der er stadig masser af plads. Der er kun 2 velcro-strips, der fylder på bordet. Og så, når eleven skal bruge den, kan de nemt lige gå rundt. Den vejer kun 3 kilo, så selv de små elever kan godt tage den op på bordet nemt. Og sådan der ruller, så kan de begynde at tegne.